kok og varm. Vi har slagtet, og det er tid til at lave kok au vin. Jeg har fået fingrene i sådan nogle tørrede kantareller her, som jeg starter med at lægge blød. Det er selvfølgelig ikke nødvendigt, men det er en god ting at have. Jeg har sådan nogle små dværg, hane, kyllinger her. De er ikke så store, men de smager glimrende, og så skal der jo bare lidt flere til. Normalt vil jeg sige, at en stor sådan suppehøne eller hane gør det ud for hvad jeg bruger her i den her opskrift. En god idé kan faktisk være at skære brysterne fra, og så bare bruge ligesom skrovene og det mørke kød, så kan man bruge brysterne til noget andet, hvis man vil. I hvert fald så starter jeg her med at partere mine kyllinger. Jeg skærer vingerne af, og så skærer jeg låren af, som kan se her. Læg mærke til, at jeg ikke bruger kniven så meget. I virkeligheden foregår det meste af partieringen ved, at man ligesom brækker benene fra. Det er i hvert fald lige ind til brysterne skal af. Dem skiller jeg fra ved at lade kniven løbe langs brystbenet. Jeg har valgt at sortere brysterne fra i det her tilfælde, fordi jeg hellere vil bruge bare det mørke kød, som egner sig bedre til kogning og langtidstilberedning. Så har jeg så altså mine fire små skrov her, fødder og lever tilbage, som jeg bruner i ovnen. Og når det hele er begyndt at tage farve, så overhælder jeg dem med hvidvin, også for at ligesom koge de rester af i bunden. Så forbereder jeg en mirepoix, som vil sige gulerod, selleri og to dele løg. Og så i det her tilfælde supplerer jeg også med lidt hvidløg. Jeg skærer dem sådan nogenlunde fint. Efter mellem 10 og 20 minutter, når skrovene har taget noget farve, så kommer de ud af ovnen. I mellemtiden er jeg startet på at brune min mirepoix. Eller det vil sige, brune skal de nu ikke. De skal bare ligesom varmes igennem, så løgene bliver klare og alting begynder at ændre struktur og afgive sødme. Så tilføjer jeg hele peberkorn, et par laurbærblade, og så kan jeg lægge mine hønseskrog og andre dele over i fondgryden, som det her jo ellers er. Jeg tilføjer selvfølgelig også hvidvin og hvad der ellers er af gode sager i brædpanden. Så fylder jeg koldt vand på, indtil det dækker, og så varmer jeg hele herligheden langsomt op under låg. Imens ordner jeg nogle flere grøntsager. Jeg hakker nogle østershatte rigtig groft. Jeg hakker flere løg. Jeg knuser noget hvidløg, som jeg også hakker. Så skærer jeg noget godt bacon i tern. Så dræner jeg mine tørrede kantareller fra tidligere, som jeg også har meget, meget groft. Jeg har noget hønsefedt her, som jeg bruger til stegning. Alternativt kan man bruge olie eller smør. Jeg kommer en lille smule ned i en tykbundet gryde, som jeg bruner mit bacon i. Så sorterer jeg løgene, og så sorterer jeg mine østershatte, inden jeg tilsætter mine rehydrerede kantareller. Østershatten skal tage farve, resten skal bare ligesom trænge igennem. Jeg tilføjer en lille bitte smule af væsken fra de tørrede kantareller. Endelig ikke for meget, fordi det har meget, meget kraftig smag. Så tømmer jeg gryden, og i den samme gryde, i en lille smule af hønsefedtet, bruner jeg nu lårene fra mine kyllinger. Jeg lægger skinsiden nedad her. Så salter jeg dem. De får en portion peber. Og så kommer det sjove, for jeg tilsætter en lille smule gramagné og stikker ild til. Så har man flamberet hanekyllingelår. Det er da sjovt. Så putter jeg vingerne ovenpå og min løg- og svampeblanding.
så tilsætter jeg rødvin i rigelige mængder, fordi det er jo en vigtig del af retten her. Jeg sørger for, at alt er dækket, og så lægger jeg et låg på. I mellemtiden steger jeg noget tomatpuré i kyllingefedt. Jeg tilføjer skalotteløg, bananskalotter, som får lov at stå og varme igennem her. Jeg salter og smager til med peber. Det er vigtigt ikke at putte salt og peber i fongen, men den her type anretninger her, de skal smages til undervejs, og det gør jeg med salt og peber i det her tilfælde, som er godt med sukker, og så flamberer jeg også de her løg i Grand Marnier. Efterfølgende tilsætter jeg en lille smule af rødvinslagen fra mine høns, eller retter mine hanekyllinger. Jeg tilsætter også en smule af den fond, jeg har ved at koge i en anden gryde herovre. Ikke ret meget. Lige nok til at komme op og dække løgene, og så koger det egentlig bare ned igen. Når det er gjort, så er det tid til at klare fongen nogenlunde. Det skal ikke gøres alt for meget. Jeg tager et grove bestanddel op, og så sigter jeg den et par gange gennem et fint klæde. Så kan jeg nemlig tilføje et par skefugle af den rene fong til retten. Så fisker jeg kødet op her, og piller de reelle kødstykker af benene. Det behøver man selvfølgelig ikke at gøre, man kan også bare servere dem på benene. Jeg synes nu, det er mere delikat på den her måde. Så tager jeg min glaserede løg, og så hælder jeg noget af lagen over. Det kan sagtens gøre væsentligt mere elegant, end jeg gjorde det her. Det hele kommer i en bøtte, og så kommer det på køl. Næste dag kan jeg skrabe det værste fedt fra, og se hvor smuk og stiv den er blevet her. Halvdelen af den her portion er nok til os til aftensmad. Jeg skræller nogle perleløg, og så hælder jeg sukker og vand på en pande. Jeg salter vandet, peber, og så kommer perleløgene ned og står og hygger sig indtil de er varmet igennem, og væsken er ved at dampe af. Jeg steger nogle stykker bacon, som jeg lægger på noget fedtsugende papir. I den samme pande rister jeg nogle champignon. Det er altså den tredje gang svampe, vi har fat i her. Men det her er mest til pynt. Så holder jeg jo rigtig meget af champignon. Jeg synes, det er virkelig en undervurderet svamp. Den har masser af smag. Den skal man huske at bruge. Jeg steger dem hårdt på skærefladerne og mindre hårdt alle andre steder. Så kommer hele herligheden op i den nu opvarmede coq au vin. Det vil sige perleløg, bacon og svamp kommer ovenpå. Jeg salter. Jeg har selvfølgelig smagt retten til undervejs med salt og peber. Og så slutter jeg af med purløg. Jeg har kogt nogle ris til. Og så er der klar til servering. Det er en gudespise det her. Velbekomme.